Jo, hey, hvad så? Hvorfor sidder du ikke nede i kantinen og spiser? Jeg er bare lidt broke for tiden. Ja, vent. Putter du smør under Nutella? Ja, det er da det eneste rigtige. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej, det er alt for varmt. Ej, det er en balance. Ja, okay, whatever, man. Vi skal lave en kærlighedssang. Dem har du ellers mange af. Jo, min kæreste er lidt træt af alle de heartbreak-sange, jeg har lavet for tiden. Men du er da glad for hende. Ja, og derfor vil jeg gerne overraske hende med en ny sang. Og det er snart Valentines. Har du nogle idéer? Hun skal bare vide, at jeg gerne vil være sammen med hende, og jeg synes, hun er sød. Så bare sig det. Prøv det her beat. Ja, okay. Jeg vil leve lidt med dig, hver dag med dig. Og du sød som Nutella, ikke kun i weekender. Jeg kan ikke følge med dig, føler bare ugen en lang dag. Jeg vil se det hele med dig, uden at det ender. Tag en syg dag med mig, der er ikke nogen der tæller. For kun at være